Godmorgen og velkommen til dette webinar om IFC-standardens anvendelse i praksis. Vi har i dag Thomas Skråbæk med her i studiet, og ude bag kameraerne ude i det ganske danske land har vi Thomas Niemann fra Formfaktor. Det er også derfra Thomas Skråbæk kommer, og Simon Olafsson fra IK Tech, som vil køre igennem nogle IFC-demoer lidt senere. Jeg er ordstyrer i dag. Jeg hedder Alexander Molland, og jeg er standardiseringskonsulent her i Dansk Standard. Jeg sidder til daglig blandt andet med vores BIM-udvalg, hvor vi også arbejder med, hvad hedder det, den IFC-standard. Og så har vi, jeg har lige nævnt vores tre oplægsholdere, men vi har Thomas Skråbæk, som sagt, fra Formfaktor. Han er indehaver og arkitekt og har en stor ekspertise inden for BIM og Open BIM og ArchiCAD. Og så har vi Thomas Niemann, bygningskonstruktør, ligeledes meget dygtig ud i ArchiCAD og visualisering og programmering af GDL-objekter. Så har vi sidst men ikke mindst Simon Olafsson fra IK Tech, som er indehaver og ICT-konsulent med stor erfaring i brugen af IFC-standarder. Dagens program er, som I kan se her, at jeg giver en kort introduktion til arbejdet med standarder generelt, og så vil Thomas Skråbæk efterfølgende tage over og snakke lidt om, hvad IFC er, og hvad sådan best practices er for brugen af IFC-udvikling. Og bagefter vil vi så køre nogle demoer, hvor Thomas Niemann og Simon Skråbæk vil prøve at vise, hvordan den her IFC-udveksling foregår. Når de så er færdige, så vil vi køre en Q&A, og så til sidst vil vi kort samle op og sige tak for i dag omkring 10.30. Som I også har fået at vide i den mail, vi har sendt ud, så bliver webinaret her optaget, og det kan I sikkert også se, når I nu er kommet på her. Vi gør det tilgængeligt efterfølgende på Molio og Dansk Standards hjemmeside. Der er et link her til Dansk Standards nyhedsarkiv, hvor det blandt andet bliver lagt ud. Hvis I har nogle spørgsmål eller undren undervejs, så må I endelig række hånden op, og så vil vi prøve ligesom at tage i den rækkefølge, I rækker hånden op. Og så vil jeg også gerne lige bede jer om at slukke jeres kamera. Og de spørgsmål og svar, som vi ikke ligesom får svaret på i dag, vil vi prøve at arbejde videre med. Vi har jo sådan en BIM-handlingsplan, hvor vi ligesom prøver at komme ud til så mange som muligt her i Danmark. Og vi vil bruge de spørgsmål og undren, der så er, hvis vi ikke ligesom får svaret på dem i dag, vil vi bruge til den sådan videre kvalificering af arbejdet med den BIM-standardisering her i Danmark. Meget kort om Dansk Standard, så er vi Danmarks eneste officielle standardiseringsorganisation. Vi har knap 100 år på bagen, og vi er den eneste måde, hvorpå man ligesom kan deltage i det internationale standardiseringsarbejde, som I kan se her, hvor vi er medlem af ISC, ISO, som er sådan på international plan, og SENS, NLEC og ETSI, som er på europæisk plan. Men det er ligesom her, at hvis man ligesom gerne vil deltage i standardisering og have mulighed for ligesom at påvirke både europæiske og internationale standarder, så er det gennem os, det foregår. Og det kunne for eksempel være, når nu vi har om IFC i dag, så kunne man melde sig ind i det her BIM-udvalg, som vi har her, hvor at vi arbejder ligesom med en lang række aktører fra bygge- og anlægsbranchen om at tilgodese, hvad skal man sige, danske interesser inden for BIM. Og ja, I har mulighed for altid ligesom at deltage ved møder og så videre, hvis det er noget, I har lyst til, så kan I skrive til mig eller ringe til mig, og så skal vi nok få sat møde op, og vi har det næste møde her, der står godt nok 25. oktober, det har jeg ikke lige fået rettet, men den næste møde er 1. februar i 2022, hvor vi holder et møde, og der må I hjertens gerne deltage, hvis det er noget, I kunne have lyst til. Og så vil jeg kort ramme op her, hvad det er, at vi ligesom skal snakke om det. Vi skal snakke om den her IFC-standard, og der har jeg også fået skrevet det forkerte nummer, det er super fint. Det er DSEN ISO 16739, ikke 19739, del 1, som omhandler IFC, og det kan I også se nedenunder, hvor der også er et link til den. Og måden, hvorpå den ligesom er blevet til, det er, at Building Smart, som er en
som er, foregår over i England i BSI. De står for udviklingen af det, og så sammen med, ja, så er der noget udveksling med ISO, hvor det så foregår på et internationalt niveau. Og der bliver sådan standardiseret, og så bliver den ligesom adapteret i den europæiske gren, som er SEN, TC 442. Og så kan man så sige, jamen, så sker der også noget udveksling så for den danske spejlkomité, som er den her standardiseringsudvalg, vi har her i Dansk Standard, som er S808. Og der er nogle eksport- og import-guides, som Molio har lavet, og en implementeringsguide, som Building Smart også har lavet, som der er links til her på den her slide. Og nu vil jeg så lade Thomas Bobæk få ordet. Tak for det. Ja, og tak til Dansk Standard for at være med til at holde det her webinar og invitere os andre ind til at snakke. Jeg har fået lov til at lægge lidt ud med at fortælle om, hvad IFC er. Og det er jo rigtigt nok, at IFC det er en standard. Den er lavet af Building Smart International. Og den er ophøjet til en ISO-standard, som derfor danner grundlag for en række andre standarder. Og derfor den er så bredt brugt, og blandt andet et krav for offentlig byggeri i Danmark. Så hvis man gerne bare vil skyde den til højre, så er IFC bare en standard. Man kan også sige, at IFC det er et dataformat, som gør det muligt at udveksle data mellem forskellige software. Så det kan godt være, at jeg har stået med en rådgiver, der bruger et stykke BIM-program, og et andet rådgiver, der bruger et andet BIM-program. Og man skal have filer mellem dem, eller data mellem dem, så er IFC-filen den form for dataudveksling, der er mulig på tværs af forskellige platforme. Det er en lille smule ligesom man kender det med en PDF, som man kan lave ud af Word, at det er et format, som kan åbnes alle mulige steder, uanset software og uanset platform. Jo mere vi dykker ind i det her IFC, så bliver det for mig mere og mere en datastruktur, som en slags ryggrad, der gør det muligt at hænge data op på et byggeprojekt, alt helt fra de allerførste skitser og til aflevering til drift og vedligehold, og måske til kommende renoveringsprojekter og nedrivningsprojekter. Og det smarte ved den her datastruktur er, at den inkluderer geometri. Så hvis man forestiller sig anden form og andre muligheder for at bevare data, det kunne være en database eller et Excel-ark, så har man ikke geometrien med. Det vil sige, at man kender ikke volumenet af betonvæggen eller arealet af glasstykket i vinduet. Og med en IFC-fil, hvor man har geometrien med, der har man altid mulighed for at gå ind og måle på de ting, som måske ikke på forhånd er skrevet ind som mængder. Derudover altså udover geometri, så har man også en lokation. Og det betyder, at alle objekterne, al geometrien, den er placeret et eller andet sted i modellen. Og et eksempel på det kunne være, at man kan se, at der er 10 radiatorer i en bygning. Men så kan man altså også gå ned på enkelt niveau og se præcis, hvilket rum på hvilken etage hver bygning er. Og man kan faktisk også kigge på en tegning, hvis man gerne vil se, hvilken radiator der står hvor. Og det er altså ret unikt at kunne gå ind og koble steder med data, hvilket vil være fuldstændig umuligt i en traditionel database eller i et Excel-ark. Vi starter lige lidt igennem slidesene her. En anden ting omkring den her datastruktur, det er, at der er klassifikation med i. Og klassifikation, det kan bruges på forskellige måder. Og når man arbejder med BIM, så er projekterne jo altid klassificeret. Så hvis man har tegnet med vægværktøjet, så bliver alle de objekter jo klassificeret som en væg. Har man lavet en trappe med trappeværktøjet, bliver den automatisk klassificeret som en trappe, og det samme med vinduer, døre, og dæk og tage og hvad der ellers er. Så man er inde i BIM-programmerne, så er alting automatisk klassificeret. Og den klassifikation, den har IFC-filerne også. Det vil sige, alle IFC-filer klassificerer automatisk indholdet i forskellige bygningsdelstyper. Men derudover, så er det muligt at bruge klassifikationssystemer, som dem vi kender, og det vi normalt tænker på, når vi snakker klassifikation. Så det kunne for eksempel være CSS-formatet eller BIM 7AA-klassifikation.
Og det er altså muligt at klassificere alle de objekter, der er i BIM-projektet, for eksempel både med CCS og BIM 7AA og forvaltningsklassifikation, hvis man skulle lyst til det. Og de her forskellige klassifikations, de her forskellige klasser kan også ses i FC-filen. Og det giver en række forskellige strukturer. Så den største styrke ved IFC er, at det ikke bare er data, men det er struktureret data. Det er struktureret data efter en beskrevet standard, og så er der rigtig god mulighed for at navngive og klassificere og typekode den data, der ligger i. Det vil sige, det er nemt at finde ud af, når man skal pille ting ud senere hen, måske i en driftssituation, måske hos en entreprenør, præcis hvad der er hvad. Vis mig lige alle vinduer, jamen de ligger i den her bunke. Vis mig lige alle vinduer, der har den her CCS-klassifikation. Vis mig alle de vinduer, der har den her type kode, hvis man gerne vil sætte en specifik pris på, for eksempel. Og den sidste ting er, at det er det her åbne udvekslingsformat. Så al den data, man lægger i IFC-filer, kan eksporteres på kryds og tværs, ligesom man har lyst til, mellem alle forskellige BIM-værktøjer, og også ret mange værktøjer, der ikke er BIM-baserede. Og så skal man lige huske, at når vi snakker BIM, så ser vi jo altid nogle billeder af 3D-modeller, der er så flotte, og de kommer tit fra den allerførste del af arkitekternes skitsering eller projektering. Men i takt med, at byggeprocessen skrider an, så bliver geometrien og 3D-delen mindre og mindre vigtig. Så allerede i projekteringen hos arkitekter og ingeniører, der begynder data om mængder for eksempel at have større værdi. Når man kommer til udførelsen, jamen, så er det faktisk kun strukturerede mængder, der kan bruges til prisberegning og planlægning, der har relevans. I hvert fald i høj grad det, der har relevans. Og når man går over i driften, så er der ingen, der har lyst til at sidde og dreje en 3D-model rundt for at finde ud af, hvilken radiator, der skal udluftes. Der man gerne vide, hvilken bygningsfløj, hvilken etage, hvilket rum. Og hvis der er to radiatorer, så kommer der nogen, der har sat en lille dymoseddel på, så man kan finde den hurtigt. Så det er altså informationerne, der er det vigtige. Det er dem, der har den store værdi i byggeforløbet. Og 3D-modellerne er egentlig i høj grad noget, man hænger den her data op på. Nogle af fordelene ved at bruge IFC og ved at have det som et grundlæggende format i branchen, det er, at det spiller alle ens. Så det gør, at man ikke er tvunget til at købe en specifik software. Det kan være, at man har bundet meget af sin viden og meget af sine kompetencer på noget specielt software eller nogle specielle arbejdsgange. Og dem skal man altså ikke skifte, fordi der er et projekt, der kræver noget andet. Man kan også stå i en situation, hvor der var en bygherre, der krævede, at man skulle aflevere Revit-filer, og en anden bygherre, der krævede, at man skulle aflevere ArchiCAD-filer. Og det ville kræve, at man havde dobbelt software, dobbelt uddannelse, og være svært at bemande projekterne på en tegnestue, for eksempel. Desuden giver det altså også mulighed for, at man i virksomhederne kan sadle om, at man kan skifte software, hvis man bliver træt af det ene og gerne vil være over på det andet, eller man kan bringe en hel masse andre programmer i spil. Så fordi vi har de her åbne filformater, hvor vi kan sprede data uden for én BIM-platform, så kan vi altså bruge alle de programmer, der man synes er bedst, eller passer bedst, eller passer ens pengepunkt bedst, eller nemmest for medarbejderne at lære. Og det skaber en konkurrencesituation. Det skaber en konkurrencesituation mellem forskellige softwareudbydere, hvor det gælder om at levere det bedste produkt billigst, men det skaber jo faktisk også en konkurrencesituation mellem rådgiverne, fordi det faktisk er muligt for en bygherre at pille en rådgiver ud og sætte en anden en ind, uden man skal sikre sig, at de bruger den samme software, som er brugt af den tidligere rådgiver. Man kan overlevere data fra en rådgiver til en anden. Men det sikrer også ejerskab af data. Man kunne forestille sig, at man har lavet en hel masse projekter i et stykke software, som måske ikke bliver produceret længere, eller måske bliver meget, meget dyrt, eller man har måske valgt et andet stykke software, som man har i stedet for. Og hvis man ikke har det gamle software, så kan man pludselig ikke åbne de gamle filer. Men det kan man altså godt, hvis man har gemt sine data i et åbent filformat som IFC. Og det svarer fuldstændig til, at hvis man har en billedfil liggende, så hvis det er en JPEG, kan man altså dobbeltklikke den, så åbner den uanset hvor man er. Hvis man har en PDF liggende, kan man bare dobbeltklikke den, så kan man altid åbne den uanset hvor man er. Hvor hvis man havde en WordPerfect-fil, så skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg får åbnet den.
eller for dem, der har lavet grafisk layout, en Quark-fil, eller et Dreamweaver-projekt til internetsider, eller nogle af de software, som man lige pludselig ikke bruger mere. Danmarks Radio var for eksempel ret ked af, at de havde lagt alt vores fælles videomateriale, som alle licensbetalerne havde betalt for, ned i Adobe's flash-format, der ikke kan åbnes på mobiltelefoner og tablets. Og løsningen på det var at bruge en masse penge på at flytte det ud af Adobe's flash og ind i nogle åbne filformater, som virker på nettet, så man uanset hvor man er hen, bare kan klikke play, og så kan man se, hvad Danmarks Radio har lavet. Så hvis man bruger de her åbne filformater, så overlever data også længere tid. Hvis man skal dykke sådan lidt ned i FC-filerne og finde ud af, hvordan de fungerer, så plejer jeg at bruge en analogi som et reolsystem. Og det er ikke en perfekt analogi, men den giver måske et billede af, hvorfor nogle ting kan virke lidt begrænset, når man bruger FC. Men forestil dig det her kæmpe store reolsystem, hvor der er en hylde for hver bygningsdelstype. Så ligger der en hel masse forskellige bygningsdelstyper i den her reol. Og jeg lavede lige den her liste, og den fortsætter ned under, fordi der er uhyggeligt mange, og det er nemt at starte med at nævne vægge, dæk, tage, trapper, vinduer, døre. Men altså, hvis man kigger på listen her, så begynder der jo så også at komme en hel masse forskellige kanaltyper, samlingsmuffer, det kunne være søjler og bjælker. Og der er altså ret mange forskellige hylder i det her reolsystem. Også nogle af dem, vi ikke lige tænker på til starten. Det, der er specielt ved hver hylde, det er, at de definerer, hvordan man skal beskrive den bygningsdel, der ligger for hylden. Så hvis man forestiller sig en væg, jamen, så er det logisk, at en væg den er beskrevet ved et startpunkt og et slutpunkt, som giver en referencelinje. Så skal den have en tykkelse væggen og en højde. Men det kunne altså også godt være, at det var en skrå væg, så der er altså også mulighed for, at væggen har en hældningsgrad. Det kan også være, at det var en buet væg, så derfor har man altså også mulighed for at give den en radius. Det kan også godt være, at væggen har en opdeling i forskellige materialer, så derfor skal man altså også sætte det første materiales tykkelse og materiale, det næste, altså isoleringen måske, hvor tyk er den, og hvilken slags isolering er det. Og på den måde bliver der flere og flere muligheder for at specificere præcis, hvad det her er for en væg. Og der er altså rigtig mange datafelter for hver reol, og det er derfor, at tingene er en lille smule kompleks. Så hvis man forestiller sig, at den her væg den havde sådan en S-formet kurve i top, at den ikke bare var skåret vandret af, jamen så er der ikke rigtig nogen mulighed for at beskrive det med de input-muligheder, der er i det her reolsystem. Så derfor så er der en ekstra lille mulighed, der hedder, at for det der komplekse bygningsdele, altså hvis det ikke bare er en væg, der er helt rektangulær, jamen så kan man altså også få lagt 3D-geometrien med. Og det er det, jeg prøvede at visualisere på den her måde, fordi computerne, når de der har 3D-geometri, så den eneste måde, de kan helt entydigt definere den på, det er ved inddelt i trekanter. Så ved man, der ikke er noget, der er dobbeltkrumt, hvis det alt sammen er specificeret ud for trekanter. Og det er derfor, at når vi pludselig har nogle bygningsdele, som IFC-filen synes er for komplekse til, at den kan beskrive det med de datafelter, der er på dens reolhylde, så lægger den lige geometrien siden af. Og derfor oplever man nogle gange, at de komplekse bygningsdele er låst. Og det kan ses ved, at hvis man har en simpel bygningsdel, en væg med et vindue i, jamen så kan jeg flytte vinduet, og vindueshullet det flytter med. Jeg kan gøre vinduet bredere, og vindueshullet bliver bredere. Så alt det fungerer flydende. Men hvis jeg har en trappe, så vil den være helt låst, fordi en trappe har så mange komplekse input, at man er simpelthen nødt til at lægge geometrien med. Så den eneste mulighed for, at jeg kan redigere en trappe fra IFC, det er at slippe den og tegne den. En anden måde, man kan se det på, det er, at det er et billede fra Revit, hvor til venstre har man vores normale Revit-model, og til højre kan man se, at man har haft terrænet ude i IFC og tilbage igen. Og så laver den altså de her trekanter, for at den fuldstændig præcis kan forstå det her terræn, der bevæger sig en lille smule. Og det er principielt ikke forkert. Det er principielt ikke problematisk, hvis ikke man har brug for at redigere terrænet. Det kunne være, at det var landskabsarkitekten, der lavede det her, og jeg bare skal kigge på det i min model, så er det fint nok, at det er låst. Hvis jeg ikke kan lige kigge på alle de her trekanter, så er der altså mulighed for ind i Revit, at jeg kan slå dem fra, så de ikke bliver vist.
Så det er altså bare mest noget, man bare skal vide, når man arbejder med IFC, at der er altså nogle begrænsninger i formatet. Jeg tager lige lidt kaffe. Nu når vi begynder at dykke ned i teknikken, så er der altså også forskellige versioner af IFC. Så man kan ikke bare sige IFC, IFC. Og ligesom der er Revit 2018 og Revit 2019 og Revit 2020, så er IFC-formatet, det har altså også sine versioner. Men det fede ved IFC-versionerne er, at der går uhyggeligt lang tid mellem, at der kommer nogle nye. Og det gør, at man har et stabilt, robust filformat, som man også tør at tro på, at man kan åbne om 30 år. Så hvis det var en Revit-fil om 30 år, så skulle jeg altså på tværs af 30 Revit-versioner. Men hvis det er en IFC-fil om 30 år, så skal jeg måske kun forbi 3-4 IFC-versioner. Det filformat, eller den version af IFC, der har været de sidste mange, mange år, den hedder IFC 2X3, og det er stadigvæk den, som jeg vil anbefale alle at bruge. I mellemtiden er der kommet noget, der hedder IFC 4. Det er nyt og smart. Det bringer nogle funktioner til nogle specifikke use cases, og hvis man har brug for noget af det specifikke, som IFC 4 bibringer, så brug det. Hvis man bare laver ganske almindelige bygninger, så er IFC 2X3 garanteret godt nok. Her til sommer, der kom den nyeste preview af IFC 4.3, som får infrastruktur med. Så der er altså nogen, der sidder og venter på, og hvor bliver det fedt, når vi kan tegne jernbaner og veje og gemme dem som IFC med en hel masse specifikke data på, og det er på vej. Men for alle os andre, der bare lige skal have vores hus flyttet mellem en rådgiver til den anden, så er IFC 2X3 rigtig, rigtig godt, og det er velafprøvet, og der er masser af software, som har understøttet det i mange, mange år, så det bare virker. Og hvis vi kigger ud i fremtiden, så kan vi se, at der er noget, der hedder IFC 5, og der begynder at komme de allerførste previews af det til næste år. Og det, de fokuserer på, det er at prøve at lave et filformat, som er rigtig godt til at blive brugt i databasesammenhæng. Altså hvor flere kan gå ind og rette informationer i IFC på samme tid. Så hvis der er nogen, der er i tvivl, så IFC 2X3. Men er en IFC 2X3-fil, så bare en IFC 2X3-fil? Lidt måske. Der findes også det, der hedder views, eller model view definitions. Og de er lidt forskellige i forhold til, hvilken version af IFC man har. Så hvis man har en IFC 2X3-fil, så er der to standarder for, hvilke data, der skal med i den. Den ene hedder Coordination View 2.0. Det er den, man bruger, hvis man gerne vil koordinere mellem rådgiver, hvis man gerne vil udveksle mellem rådgiver og entreprenør, for eksempel. Og det andet view, det hedder FM Handover, og det er lavet til aflevering til drift og vedligehold. Så derfor, når jeg anbefaler nogen at lave en IFC-fil, så synes jeg altid, at man skal skrive IFC 2X3 Coordination View 2.0, fordi så har man noget, der er meget, meget veldefineret. Hvis man snakker IFC 4-formatet, de har to andre model view definitions. Det ene hedder Reference View, og det svarer til Coordination View 2.0. Det er mellem rådgiverne, hvor man gerne vil koordinere hinandens filer. Og det andet hedder Design Transfer, og det er meningen, at hvis man gerne vil arbejde videre med hinandens fil og redigere alle objekterne, så de ikke er låst, så kan man bruge det. Men det er altså udvalgt noget i nogle af de afkroger i IFC, der ikke er særlig velafprøvet. Spørgsmål fra en, der hedder Martin fra Buildcode, der spørger, hvad behovet skulle være for at opgradere til IFC 2.3 til efterfølgende. Godt spørgsmål. Så sådan som jeg forstår spørgsmålet, så er det, hvad er nogle af de gode grunde til at bruge IFC 4 i stedet for IFC 2X3? Og det kan være, hvis man har nogle dobbeltkrumme bygningsdele. Det kan man godt have i IFC 2X3, men hvis man har beskrevet dem med en teknologi, der hedder NURBS, som er sådan meget modellervoksagtig, hvor man kan stå og trække og trykke på dobbeltkrumme flader, jamen så er det understøttet af IFC 4. Og det er sådan noget, man kunne for eksempel gøre i et program som Rhino, der er en meget organisk måde at se 3D-modellen på, så den ikke bliver hakket op i små trekanter. Derudover så har IFC 4 noget GIS-oplysning, altså det er sådan noget, som for eksempel kommunerne bruger til kort data.
Og ellers kan jeg ikke lige på stående fod komme med nogle specifikke ting, men der er altså meget, meget få use cases, hvor IFC 4 er en klar fordel over IFC 2 og IFC 3. Men mindre man kommer op til IFC 4.3, som jo ikke rigtig er blevet gjort tilgængelig i nogen software endnu, men der kommer altså infrastruktur med jernbaner og veje med. Så det kan vi glæde os til på et tidspunkt. Det man ikke kan med IFC, det er, at man får ikke 2D-tegningerne med. Man får ikke sine revisionsskyer, man får ikke stiplinger, skraveringer, tegningskoder og alt det, der er grafik, der ligger på 2D-tegninger. Så derfor er det en god idé, når man leverer en IFC-fil, også leverer en PDF, det er jo også en åben standard, en PDF med det fulde tegningssæt ved siden af, så man kan se for eksempel revisionsskyer eller revisionsnotater på et tegningskode. Man får heller ikke en aktiv fil, som man dynamisk kan arbejde videre med. Det er ikke det, der fungerer særlig godt. Det kan godt lade sig gøre, men det fungerer ikke specielt godt. Så man får hovedsageligt noget, der kan refereres og koordineres mellem to forskellige parter. Og den sidste ting, det er til dem, der er producenter af bygningsdele eller produkter. Så fungerer det heller ikke som IFC. Så Velux kan for eksempel ikke lave et Velux-vindue som IFC-fil, der så kan bruges i alle BIM-programmer. På objektniveau skal man altså ud og have de her specifikke objekter til hvert forskelligt program, for man kan have den fulde parametri, altså alle de indstillingsmuligheder, der findes inde på et for eksempel et Velux-vindue. Så det IFC er godt til, det er koordinering mellem forskellige parter. Huskelisten, det kommer til at gå, nogle af tingene kommer til at gå lidt igen. Sørg for at aftale, hvilket detaljeringsniveau man skal levere IFC-filen i. Det vil sige, hvor mange detaljer er med, hvor tungt bliver det. Generelt, jo mindre detaljerede modellerne er, jo nemmere er de at udveksle. Og derfor så er der også blevet lavet den her bygningsdelsspecifikation af Molio, Dicon og BIM 7 AA, hvor man i enighed har defineret nogle forskellige detaljeringsgrader. Det kalder man Level of Details eller LOD. Så man kan sige, jamen i den her fase behøver vores bygning kun at være detaljeret til det her niveau. Og først i den her fase skal vi op på et lidt højere niveau. Og det er altså både for 3D-geometrien, men også for den data, der skal kobles til objekterne. Derudover er det en god idé at aftale, hvilke felter de forskellige data skal stå i. Sådan så at jeg ikke laver et datafelt, der hedder U-værdi, og så skriver et tal i den. Og der er en anden person, der laver et datafelt, der hedder U-value, og skriver data ind i den. Det er smart, man koordinerer, hvad datafelterne hedder, og hvor man skal lægge data hen. Og derudover så er det rigtig smart på et tidligt tidspunkt at aftale, hvilket klassifikationssystem, der skal bruges på tværs af projektet. Lidt flere gode råd, det er, det ligger sig lidt op ad andet, have aftalegrundlaget på plads, sørg for at være specifik i, hvad der bliver stillet af krav til samarbejdet. Sørg altid for at samle nulpunkt, det vil sige, at man ved, hvordan alle modellerne ligger ens i forhold til et fælles nulpunkt. Og det gælder altså både i XY-retningen, altså i plan, men altså også i højden. Det er mega irriterende for landskabsarkitekterne, hvis huset har niveaufri adgang for stueetagen i kode 22,3 meter, men arkitekten har placeret det nede i 0, så det ligger nede under jorden, huset, når man samler de her filer. Derudover skal man altså også huske, at der er noget rotationsmuligheder, og der er det altså smart, synes jeg, at man altid arbejder nordvendt, i hvert fald når man udveksler. Så man altså godt dreje ned i en anden retning, mens man tegner, bare man drejer tilbage igen, når man udveksler. Så er der en lille Revit-ting, den står med kapitaler. Jeg skal nok lade være med at råbe det, selvom jeg har lyst, men lad være med at flytte Project Base Point i Revit. Og det kommer vi sikkert tilbage til senere. Og er man i tvivl, så bare lad være. Og til sidst så skal jeg bare nævne, at man sagtens skal have et godt workflow med to forskellige nulpunkter. Og det kunne for eksempel være et lokalt nulpunkt, der ligger tæt på bygningen. Det fungerer rigtig godt i Revit især. Og så med et andet nulpunkt, der ligger i landskoordinat, sådan så at man har mulighed for at koordinere i forhold til gravemaskiner og verden som helhed. Så de her to nulpunkter fungerer fint. Tre nulpunkter, det kan man ikke. Så sørg nu for, at man inden man begynder at modellere, har defineret, hvor begge de her to nulpunkter ligger.
Og det her med nulpunkt, det kommer vi til at dykke meget mere ned i, og jeg har allerede snakket alt for længe, så jeg vil ikke sige alt for meget, end at nulpunkterne fungerer på samme måde i Revit og i ArchiCAD, og som de er defineret inde i IFC-filen. De hedder bare forskellige ting. Så man skal altså være parat til simultantolke mellem de her tre forskellige sprog. Det der i Revit hedder Project Base Point, det hedder i ArchiCAD Project Origin, og i IFC-sproget hedder det Site Location. Det er altså det lokale nulpunkt, der ligger på i nærheden af byggefeltet. Det der hedder Survey Point i både Revit og ArchiCAD, det hedder i IFC-sproget Global Origin, så det er altså en eller anden form for større sammenhæng, og det passer ret godt med det, vi forstår som en landskoordinat. Og så skal man bare lige huske, ind i Revit, der hænger det her survey point lidt sammen med det, der hedder shared coordinates. Det er altså to ting, der kan definere det samme. Så hvis man skal sætte lidt grafik på, så har man altså et lokalt nulpunkt, det er det røde, som ligger tæt på bygningen. I IFC hedder det site location, i Revit project base point, og i ArchiCAD project origin. Og så har man sit landskoordinat, der måske ligger flere hundrede kilometer væk fra projektet, der i IFC hedder global origin. I ArchiCAD og Revit hedder det Survey Point. Yes. Og bare lige til sidst, sørg for at have så lille detaljeringsgrad på modellerne, som man kan i forhold til, hvad man skal levere af information. Rens modellerne for unødige objekter, eller alt, hvad man ikke behøver at give videre. Lad være med at have det med, fordi det er bare pisse irriterende for dem, der modtager alt for meget data. Data er fedt. Meget data er ikke altid meget federe. Benyt om muligt IFC 2 og X3 Coordination 2.0. Det er det mest velafprøvede version af IFC, og det fungerer i 99.9% af de use cases, som bliver brugt i dag. Når man har lavet en IFC-fil, tag lige at tjekke den i en eller anden gratis viewer. Det er der masser af. Kig lige på, drej den lige lidt rundt, det tager 2 sekunder. Klik på det enkelte bygningsdel og se, om dataen svarer nogenlunde til det, man havde forventet. Hvis man har gjort det, behøver man ikke at dykke ned i hele projektet. Hvis det bare ser nogenlunde rigtigt ud, så er det sikkert rigtigt. Men man så opdager meget, meget hurtigt, hvis nu at et objekt er skudt 600 km væk, eller at der er slet noget data med nogle objekter. Man kan komprimere sin IFC-fil, så den ikke fylder så meget. Det kan man med et værktøj, som jeg kender, det hedder Solibri Optimizer. Så hvis man googler Solibri Optimizer, eller går ind på Solibris hjemmeside, så er det gratis til download. Man trækker bare sin IFC-fil oven på det, og så fjerner den de data, der står, ens data, der står flere gange, og det betyder, at den gør ikke opløsningen dårligere, detaljeringsgraden lavere eller noget andet. Det er præcis den samme kvalitet, man får ud. Filen fylder bare mellem 30-70% mindre. Det er altså rigtig rart, når der er nogen andre, der skal gemme den, downloade den eller importere den i sin software. Og til sidst, læs IFC-guiderne fra Molio og BuildingSmart, hvor man får en guide til, hvordan man skal bruge IFC med Revit og ArchiCAD og Tekla. Jeg synes, at det her har vi haft en gang før. Her kom billedet. Det er IFC-guiden, den er delt op i en export-guide, altså hvordan laver IFC-filer ud af mit program, og så en import-guide, hvordan tager andres IFC-filer ind i mit program og bruger dem. De ligger på anvisninger.molio.dk, de er gratis, alle kan få fat i dem. Og vi får at vide, at der er rigtig mange, der har haft gavn af at læse den. Man kan også gøre det, nu er det, går vi jo ind i gavesæsonen, så man kunne give den i gave til sin medrådgiver, hvis man synes, de IFC-filer, man får fra dem, måske godt kunne have plads til forbedring. Så det var det, som jeg havde på hjertet lige nu. Nu går vi over i den næste del af programmet, som bliver live demo. Og det her er at min kollega Thomas Nymand og Simon Olofsson, de skal vise henholdsvis ArchiCAD og Revit, og hvordan man ligger og bytter filer frem og tilbage, altså IFC-filer frem og tilbage mellem de to programmer. Og der er tre forskellige oplæg. Det første er, hvordan man tager en IFC-fil fra det ene program og åbner den i det andet. Det er relativt simpelt. Det næste bliver et eksempel på, hvis man har for eksempel en arkitekt eller en ingeniør, og man gerne vil linke den ene fil ind i sin egen og arbejde udenom den. Og det tredje eksempel bliver om, hvordan hvis man har to nulpunkter, for eksempel en arkitekt og en landskabsarkitekt, altså to forskellige nulpunkter, hvordan man alligevel kan få tingene til at lande korrekt oven på hinanden. Så jeg afdeler lige min, det skal jeg tror jeg skal have hjælp til, afdeler lige min præsentation, og så giver vi ordet videre til
til Thomas og Simon, der vil gerne dele deres skærm. Yes. Jeg kan høre, at vi i hvert fald har Thomas med derude. Yes, jeg er også med her. Det kan være, at I også skal tænde for jeres kamera, måske. Ja, det kan være. Det kan vi sagtens. Ah, det er godt. Kan jeg se nu? Yes. Jamen, jeg starter lige. Pum. Sig lige til, når I kan se i min skærm. I kan i hvert fald se, der sker et eller andet. Og der er andre. Yes. Der er andre. Yes. Super. Jamen, her har jeg åbnet, eller indskyld, linket her via Any Revit. Jamen Simon, så tror jeg, vi kan se en forkert skærm, fordi vi kan se din Teams-skærm. Nå. Sådan der. Nu kan vi se den rigtigt. Så stoppede jeg delingen. Ja. Vi tager det stille og roligt. Vi tager det helt stille og roligt. Det er ligesom, når man har de rigtig gode professorer på universitetet, som ved alt om et særligt emne, så kan de jo tit dårligt nok lukke døren efter sig, fordi deres viden er så begrænset. Så jeg tror på alt det, du ikke kan i Teams, det kan du i Revit i stedet for. Ja, jeg vil også vouche for det. Jeg er ikke særlig god til det her Teams. Kan I så se Revit nu? Nej, ikke helt. Men det ser ud, som om der også er gået lidt stop i noget af feedet. Prøv lige, om vi kan skubbe til den fra vores side af. Der skete en lille ændring på din skærm, Simon, men det kan være, at noget af det er, at du skal skifte til den anden skærm, den der har Revit på. Ja, det er. Det kan være, at der er noget TeamViewer-udfordring ved det. Ja, vi har set det virke. Hvad med nu, hvis jeg hopper over på noget, der hedder BIM Collab Zoom? Der sker ikke så meget, Simon. Det ser ud som om, at den staller. Jeg ved ikke, om du skal stoppe din skærmdeling og prøve den sidste gang. Jo, stop skærmdelingen og starte op igen, og så vælg ved opstarten, så vælg den skærm, hvor du har dit program på. Jamen, jeg har kun én skærm, så det er... Nå. Så prøver vi igen. Yes. Det virker der lige før. Jeg vil lige sige, at vi har testet det, inden vi gik i gang. Og der virker det jo altid. Og det siger jo også noget om software, at når noget er så simpelt som at kunne lave et videomøde, alt er svært, så er det jo et mirakel, at vi kan kaste 3D-modeller mellem forskellige BIM-platforme, stort set uden problemer. Ja, det skulle stort set uden problemer. Ja. Der sker ikke noget. Det kan det være, at jeg skal prøve at åbne en IOC fra Revit i mellemtiden. Prøv det i mellemtiden. Yes, så skal jeg lige se, om jeg kan dele min skærm. Det bliver så også spændende, om jeg kan det. Sådan. Kan I se min skærm? Bestemt. Det er mærkeligt. Yes. Jeg starter en tom ArchiCAD her, og jeg vil gerne åbne en IOC-fil fra der kommer fra Revit, og jeg har valgt en translator her, og så siger jeg åben, bare for at se, hvordan den ser ud. Så er du heldig, vi har lavet et tv-køkken på forhånd, så vi har nogle af de filer, som Simon ellers havde tænkt sig at lave. Yes. Jamen, det er da meget godt. Ja, den her er en model af en model, der hedder Moliohuset, som
har været sat op i Revit og eksporteret som IFC. Og den åbner jeg nu i ArchiCAD, og den ser sådan her ud. Og hvis jeg lige går i 3D, så ser den altså sådan her ud. Jeg klikker på en væg og et vindue. Jeg går ind og kigger på det data, der er på væggen her, og jeg kan se, at den er klassificeret med CCS som LB vægsystem. Den er også klassificeret med BIM7A som A21 ydervægge. Den ligger også på et lag, som kommer fra Revit. Ja, det er så et spørgsmål, om den kommer fra Revit-modellen. Men ud af det, så ligger der noget data hernede. Der ligger blandt andet også en CCS-type-ID og class-name og type-name. Så jeg har faktisk ret meget information her, som er en IFC-model, jeg egentlig bare har åbnet i ArchiCAD. Og den her IFC-model er som sagt genereret fra Revit. Så man kan sige, at vi har fået al geometrien med, og alle de data, man har ønsket at overlevere på hvert objekt. Yes. Og det er jo det vigtige. Ja, jeg kan så sige, at det ser fuldstændig ens ud ind i Revit. Hvor vil du så tage dit ord for? Simon, vil du prøve at tage den anden vej? Ja, jeg vil gerne prøve at dele skærm igen. Se om det... Ja, så gør jeg lige sådan der. Indtil nu sætte lån ud. Så skal vi bare have Revit frem. Har I se? I kan se skærmen nu. I kan se skærmen. Yes, yes. Så kan det jo være, at det er TeamViewer, der gør, at det er lige til den her Molio-fil. Og nu har vi også set Revit. Ej, var det godt. Yes. I kan se Revit nu? Ja. Jamen, så er det bare mystisk. Jamen, så kan jeg jo se fuldstændig det samme. Jeg kan vælge her en IFC-fil ind i Revit. Jeg kan også tabe mig frem til, og det er så forskellen på ArchiCAD og Revit, jeg har jo linket IFC-filen ind. Men jeg kan stadig tabe mig frem til objekterne. Så det er altså ArchiCAD-filen, der bliver vist inde i Revit nu? Ja, ArchiCAD-IFC-filen. Præcis. Yes. Og nogle af de volumener, der er inde i rummene, det er jo IFC Spaces, som er en... Ja, de skal selvfølgelig... Det er jo bare visuelt, at man kan slukke for dem. Yes. Når vi hopper ind i plantimingen, så er de jo automatisk slukket. Og lidt ligesom man plejer at se, eller plejer og ikke plejer, men man ser ofte derude, så er der alle mulige kasser i vinduerne. Dem har også Thomas slukket i sin eksport. Så får man en IFC-fil ind i Revit, som viser kasser i vinduerne, altså void objects eller IFC openings, jamen så er det noget med eksporten af IFC-filen. Og der er ikke noget galt med IFC-formatet, fordi at man ser de objekter. De er jo bare automatisk skjult her. Præcis. Ja, dem der genererer murhullerne for vinduesåbninger eller vindueshuller. Så det her, det er altså et eksempel på, at man åbner den andens fil i sit eget BIM-program, og at modellen kommer ind. Har I lagt mærke til nogle ting, som ikke virker? Noget, der ikke kommer med? Nej, det synes jeg ikke. Altså, der er lidt geometri i form af den her væg, hvor der går to vinduer, eller går vinduer igennem to vægge. Der har vi haft lidt, der kommer en streg her igennem i Revit med ArchiCAD IFC-filen,
Og væggen hernede, den bliver jo noget IFC proxy, tror jeg, i Revit IFC eksporten ind i ArchiCAD. Men det er også noget med modellering, hvordan man har modelleret sine objekter. Så den kommer med, og den kan ses, og geometrien ser rigtig ud, men den opfører sig ikke helt som en normal væg ville gøre i Revit. Nej. Er den klassificeret? Den er klassificeret. Okay. Men det er jo inde i ArchiCAD, jeg snakkede om. Mm, ja. I Revit EFC-eksporten. Ja. Og Thomas, når du spørger, om den er klassificeret, så er det fordi, at man, hvis man får sådan en lidt mærkelig væg, så vil man altid kunne trække dataene på den ud fra klassifikationskoden, sådan så at man kan spørge, vis mig alle de ting, der er klassificeret som en væg, og så vil den altid dukke op med de rigtige mængder. Ja, præcis. Eller skulle det være noget, der ikke var så åbenlyst rent visuelt, hvad det nu var for et element, så kunne man jo også aflæse det ud af klassifikationen. Ligesom software også vil kunne gøre, hvis man skulle tjekke det i Solibri for eksempel. Lige præcis. Og hvis man står i et prissætningskalkulationsprogram som Sigma for eksempel, der skal sætte priser på hvert objekt, så er der jo ikke en viewer med til, så kan man jo ikke lige se, hvordan det ser ud. Så er man jo lidt afhængig af, at data er struktureret korrekt. Jeg ved ikke, om vi er parat til at gå videre til næste øvelse? Jo. Jo, lad os gøre det. Thomas, vil du ikke starte så? Jo, det vil jeg gerne. Så skal jeg se, om jeg kan få lov til at dele min skærm. Og jeg tager den her, og så skal jeg høre, om I kan se min skærm. Kan vi? Det yes, kan vi. Godt. Ja, det er et meget mindre projekt med meget mindre data i. Den her øvelse, den går ud på, at vi har tre forskellige rådgivere. Vi har ARC, og vi har LARC, og vi har KON. Og de laver nogle forskellige IFC-modeller, og de skal gerne kunne samles det samme sted, for at sørge for for at vise, at koordineringen foregår korrekt. Hvis jeg lige hopper i 3D. Så her er en meget, meget simpel bygning, og den lille, en tredjedel af en cirkel hernede, er jo vores indsættelsespunkts koordineringslagkage, eller hvad man skal kalde det. Hver rådgiverteam får en del af et fuldt cirkelserie, en 360 grader cirkel, og så har man fået inddelt x antal grader af den hver især. Og det betyder, at når modellerne de bliver samlet, jamen, så kan man både tjekke placeringen på X, Y, Z, men også rotationen. Fordi når hele modellen skulle være samlet, eller alle fagmodeller samlet, så skulle cirklen gerne være komplet. Man kunne kalde det en lavkage eller en tøl pechutost, hvor alle oste skal være i. Så det her, det, analogien til trivial pursuit er jo perfekt, fordi at projektet vinder kun, når alle lavkagestykkerne er der. Ja, det er korrekt. Og det, der er også interessant her, det er, at mit nulpunkt her, det ligger i ArchiCAD's nulpunkt, altså Project Origin, og det kan jeg se her på de her tre pile, der peger X, Y, Z. Det er altså mit softwares nulpunkt, og det bruger jeg lige nu som vores lokale nulpunkt, som vi har aftalt på forhånd. Noget af det vigtigste her, det er selvfølgelig, at man aftaler, hvad der er hvad, og hvad for nogle koordinater man bruger i forhold til de forskellige nulpunkter. Så altså, min ost, den peger med spidsen lige ind i ArchiCAD's nulpunkt, og det har vi også aftalt af vores, det er den samme placering for vores lokale nulpunkt. Så har jeg fået en to KON-modeller, og jeg kunne lige tjekke dem inden, så hvis jeg lige går ud og finder dem her. De ligger her. Så kan jeg lige prøve at åbne den her i BIM Collab Zoom for eksempel, som er en gratis IFC viewer, og se hvordan den ser ud. Så har jeg også en i BIM Collab Zoom, og årsagen er, at den hverken er lavet af Autodesk, der laver Revit, eller af Graphisoft, der laver ArchiCAD, og den er gratis, og den virker både til Mac og Windows. Så yes, det er et godt sted at teste. Og så kan jeg se, der ligger en Tulip Pursuit ost her fra KON. Og hvis jeg lige prøver at se, hvor den ligger hen, så kan jeg jo se location. Den ligger faktisk i koordinat, der hedder
Bottom elevation, underkant af osten, den ligger i 20 meter, og så ligger den ellers 100 km mod øst og 50 km mod syd, og i kode 20 her. Så den vil jo nok ikke passe så godt, hvis jeg satte den ind i min model, i hvert fald med det nulpunkt. Men hvis jeg prøver at åbne en anden, netop den, der hedder Project Origin, så får jeg faktisk den samme kontmodel her. Og hvis jeg lige klikker på osten, så kan jeg se, at den ligger faktisk i 0000. Det er jo meget interessant, for det er egentlig den samme model, den ligger bare forskellige koordinater. Jeg vil anbefale dig at tage den sidste. Ja, det tænker jeg også. Så her i ArchiCAD, så vil jeg gå op og sige Place Hotlink. Og så skal jeg vælge det rigtige hotlink, og det må være den der. Og så kan jeg vælge, hvilken translator jeg vil bruge til at hive den her ind i ArchiCAD. Og der kan jeg jo sætte mine forskellige translators op, og jeg har faktisk sat nogle op her, der forholder sig til IFC Global Origin og IFC Site Location, hvis jeg skulle have den information i mine IFC-modeller. Lad os prøve at se, hvad der sker. Hvis... Thomas, det er jo noget, du har lavet selv, ikke? Jo. Ja. Det er det. Og default, der står den til IFC Site Location. Jeg har bare navngivet dem for at gøre det tydeligere. Det er vigtigt, at man lige får det tilpasset. Ja, selvfølgelig. Så nu siger jeg select og select og place hotlink. Så det du siger, Simon, det er, at hvis den rigtige fil lander forkert, så er der en god risiko for, at det er fordi, at man har sat sine importindstillinger forkert. Jamen, det kunne jo være en fejl 40. Ja, det kunne det sagtens. Ja. Toffest, så sker det aldrig, men ellers så kunne det sagtens være. Yes. Nu har jeg bedt ArchiCAD om at hotlinke den her IFC-model ind, og der kan jeg faktisk se, konosten den ligger her, og her i 2D, der ser det sådan lidt rigtigt nok ud. Der ligger også nogle søjler her, som jeg ikke kan gøre noget ved. De er låst, de kommer i de er hotlinket ind. Det fungerer lidt ligesom XREF-metodikken, bare for 3D-modeller. Så umiddelbart ser det jo rigtigt ud. Jeg prøver lige at gå i 3D og skifte over til Arcon, og der kan jeg faktisk se... Konosten ligger præcis op ad min ark, og de ligger også i den samme højde, så jeg går faktisk ud fra, at det er okay. Og hvis jeg kører ind og kigger, så kan jeg også se, at søjlerne står her. Det kan godt være, at jeg lige skal spørge ingeniøren, om han ikke synes, at søjlerne skal gå højere op, inden jeg begynder at rykke mit loft ned. Men, er det der lige lagt sigt søjle? Ja. det hører sig et andet møde til. Altså, jeg er langt bagud. Jeg mangler at tegne bjælker. Yes. Det må du ikke regne med. Skal vi så ikke se din model, Simon? Ja, det kan vi godt gøre. Og mens at der bliver skiftet skærmdeling fra den ene til den anden, så kan man prøve at glæde sig over, hvor ens det egentlig ser ud i det ene program og det andet program. Så der er jo rigtig mange ting, når man arbejder med BIM, der går igen fra platform til platform. Kan I se min skærm nu? Ja, tak. Det kan vi. Fedt. Jamen, jeg har jo fået aftalt med Thomas, at jamen, 0-0-0, og så modellerer vi derfra. Der er så TV-køkket og fjernet det link. Men hvis netop jeg gør det samme som Thomas, så går jeg heroppe i Insert og Link IFC. Og der går jeg så ud og finder den, der hedder Arc Project Origin. For det er det, vi aftalte med det aftalte nulpunkt, ikke? Mm-hmm. Og jeg har ikke mulighed for at stille nogen import-indstillinger. Der er Revit jo meget nemmere at arbejde med en ArchiCAD. Ja, det er jo simpelt. Jeg skal ikke tænke på noget. Bare vælg filen og trykke åben. Og så med store filer, så kan det ikke tage lidt tid. Det er fordi, at Revit rent faktisk ind i baggrunden, og det vil jeg vise jer ved at åbne her mappen, som er blevet lukket. Revit laver ting i baggrunden. Og Revit faktisk, det er jo den her fil, jeg har lige linket ind. Revit har lavet en Revit-fil, en Revit-IFC-fil, og lavet en shared parameter-fil og en log-fil. Så Revit laver noget med den her IFC-fil, som bør være låst. Den genererer et eller andet. Så jeg vil anbefale at altid have den modtagende fil liggende, så man kan erstatte
hvis der er et eller andet, der ser skævt ud over tid. Men her ved det første linkning, så ser det jo helt korrekt ud. Lavkagen lander lige, hvor jeg har de her punkter. Og det er jo så i Revit, er det en project base point, og så en survey point, som ser sådan ud. Og de her blå og røde og grønne pile, det er så Revit internal origin, som man ikke kan røre ved. Men sådan, det ser også ret fint ud. Jeg kan fange objekter, og de ligger sgu rigtigt, ser rigtigt ud her. Går jeg i plantegningen, så har jeg også dørslag med. Og det passer det, jo lige. Som konstruktionsingeniør har mulighed for at fortsætte med dine bygningsdele i Revit, mens du hele tiden kan koordinere i forhold til arkitektens projekt. Ja. Altså her kunne jeg sagtens tegne min væg og slå nogle huller, hvis det nu var en, hvis det her skulle være en bærende væg, for eksempel. Yes. Perfekt. Hvad fungerer ikke? Der er ikke noget, der fungerer ikke. Så vil jeg så også lige afsløre, at I har også lige øvet jer lidt, inden at vi gik på. Det vil jeg sige. Og, ja. Og det understreger bare, at vi skal lave en fælles aftale, som du snakkede om tidligere. Vi har aftalt nulpunkt her, og en afstand fra nulpunkt til lokallinje. Ja. Og det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Ja. At sidde ved siden af hinanden, eller sende en projekt standardfil, eller hvad man nu kan kalde det. Og det som vi oplever en gang imellem, det er jo, at folk går i gang med deres projekt på hver sin side. Og først et par måneder inden i projektet, så skal man udveksle for første gang, og på det tidspunkt har man måske ikke aftalt et nulpunkt, eller man har måske ikke testet det, og så begynder man at sende filer til hinanden, og så synes det ikke at lande korrekt. Og det kan jo være, at man ikke overholder det, man har aftalt i sin egen eksport, og også i import. Det kan også godt være, at man slet ikke har aftalt noget. Så det vigtigste her, det er jo, som Simon også sagde, det er jo, at man aftaler, hvordan man koordinerer, altså eksempelvis, hvor ligger det lokale nulpunkt. Det aftaler man fra starten af, så man kan forholde sig til det allerede fra starten. Ja. Og så skal det også nævnes, at det vi gør her, det er jo, at vi linker hinandens filer ind, igen ligesom en XREF-metodik. Simon skal jo ikke lave om på min ARC-model, og jeg skal ikke lave om på hans KON-model. Vi skal sammenholde modellerne og forholde os til hinandens modeller, så jeg skal ikke bygge videre på Simons model. Til gengæld kan jeg opdatere den, når han sender mig en ny hver fredag, og så kan jeg jo placere min indvendige rum rundt om hans søjler, eller vi kan diskutere det. Så det vi gør her, det er jo, at vi linker hinandens modeller ind, så vi kan forholde os til dem, uden at skulle arbejde videre i dem. Hvis der er noget, der skal ændres i KON-modellen, så skal jeg ringe til Simon og sige, at han skal ændre på søjlerne og sende mig en ny model. Og så vice versa, selvfølgelig. Det, der er låst i BIM-projektet, svarer faktisk til ansvarsfordelingen på projektet. Ja, helt ligesom i de andres ansvarsområder. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal hoppe videre til det sidste eksempel. Så skulle vi jo gerne kunne få det til at gå galt. Det er noget med to nulpunkter. Ja. Tænk, hvis der ikke er samme nulpunkt fra alle parter, og nogen gange arbejder i landskoordinat, det kan man vel ikke? Jo, det kan man godt. Det kan man godt. Ja. Skal vi prøve at se? Ja, så vil jeg lige... jeg skal lige se, om jeg må dele min skærm. Kan I se min skærm igen? Yes. Ja, godt. Hvis jeg siger IFC Export Arc her, men jeg prøver lige at gå i 2D, så har jeg jo min model her, som jeg har lavet i forhold til vores lokale nulpunkt her. Men jeg har også noget i ArchiCAD, der hedder Survey Point, som jeg lige kan tænde for. Og det ligger et eller andet sted langt væk. Det ligger 100 km mod vest i den her situation, og 50 km mod nord. Så har jeg lavet en translator til min IFC-eksport, hvor at jeg siger, at ArchiCAD skal
definere IFC Model Position by Survey Point. Der har jeg nogle muligheder her. Der har jeg valgt Survey Point for den her eksport, og det betyder altså, at jeg kan lave en eksport, hvor at mit Survey Point er mit, skal vi sige, alternative nulpunkt, skråstreg lige med landskoordinat. Det vil sige, translatoren, ja. Det er alle dine indstillinger til, hvordan du gerne vil bygge din IFC-fil op. Ja, nej, det er indstillinger for, hvordan jeg gerne vil generere min IFC-fil. Fordi jeg vil gerne blive ved med at arbejde her rundt omkring ArchiCAD's nulpunkt, men har jeg brug for at eksportere min model i forhold til landskoordinat eksempelvis, som jeg har fået af en landmåler på en DVG. Jeg har jo også roteret min model, så den ligger vandret her på min akse, men det er jo ikke lige syd. Den er faktisk roteret, den er roteret en lille smule i forhold til nord. Men det kan jeg altså kommentere for ved at have et survey point inde, og så sige, at når jeg laver en IFC-model, så er det survey pointet, der skal definere nulpunktet. Og hvis jeg lige klikker herop og siger, hvorfor må jeg ikke det? Er der et eller andet her? Sådan. Location settings. Så jeg kan se, at mit survey point, det ligger 100 km mod vest, 50 km mod nord, og 20 meter nede, fordi koden for studietagen i den her bygning er kode 20. Så jeg har lagt mit survey point 20 meter længere nede, og så bruger jeg survey pointer som nulpunkt. Det vil sige, selvom du har modelleret med overkant gulv i stueetagen i kode 0 i dit projekt, ja. Så kan du eksportere det, sådan, så det kommer til at ligge oppe i den rigtige kode indsat landskab. Ja. Præcis. Og det har jeg faktisk gjort. Men hvis jeg lige prøver at vise dem her, så kan jeg jo tage min ark i, skal vi lige se, hvor er den henne, ark landskoordinat, og ved om at åbne den i BIM Collab Zoom. Det er god stil, lige at tjekke sin egen eksportfil, inden man skyder den videre til nogle andre. Det er alt muligt der. Den her ost, den ligger i meget, meget tæt på 100 km og minus 50 km og i kode 20. Jeg ved, at jeg har fået en fra Kon, som også ligger der. Så hvis nu jeg prøver at tilføje den, så jeg kan faktisk se, den lander også lige der, hvor den skal i forhold til min model her. Og hvis jeg klikker på hans ost, så kan jeg også se, at den ligger lige præcis i 100 km, 50 km og i kode 20. Det vil sige, at nu har du samlet to forskellige IFC-filer i en gratis IFC-viewer, så du kan tjekke, om de ligger samme sted. Ja, og jeg mangler jo lidt her af osten. Den er jo ikke komplet endnu. Så hvis jeg går op og siger Add to Project, og så finder LARC-modellen, som også ligger i, der er også to, en med lokal nulpunkt og en med landskoordinat. Hvis nu jeg tager den fra landskoordinat og tilføjer den, så bliver min Trivial Pursuit-ost komplet og har vundet, og jeg kan se landskabet, det kommer også ind. Og så ligger det hele faktisk korrekt i landskoordinat i alle de her tre IFC-modeller, og lander præcis som det skal. Men det kan man vel så ikke gøre i Revit? Den har vel alle mulige begrænsninger i forhold til nulpunkter, har den ikke? Jo, men man kan godt, hvis man nu ved, hvordan man skal tweak og samarbejde. Vil du dele skærm, Simon? Ja, lad mig dele skærm. Fordi vi har jo næsten de samme muligheder. Går jeg lige ind og fjerner den her IFC-fil. Vi har næsten de samme muligheder og ind i ArchiCAD. Vi har bare ikke den der fine manager til shared coordinates eller til survey point, som man har i ArchiCAD. Det kunne man godt ønske sig i Revit. Men ligesom i det her setup, som vi har lige været igennem, så skal vi jo have en fælles aftale på et nulpunkt. Og som Thomas sagde, så ligger den jo langt, langt, langt væk. Så jeg vil jo gerne have et grundlag, og det har Thomas også lavet til mig. For at jeg kan få samme koordinater, så vil jeg ikke manuelt stille det ind. Jeg vil gerne have et grundlag til det. Så jeg har fået Thomas til at lave sådan et AutoCAD-grundlag.
Det var den dag, jeg var landmåler. Ja, det var den dag, du var landmåler eller landskabsarkitekt. Simon, det vil sige, at du godt har valgt bare at indstille det ved at indtaste de her 100 km, 50 km og 20 meter i højden, men du vælger at gøre det automatiseret i stedet for? Ja, altså jeg kunne godt gøre det her. Jeg kan sagtens gå herind og vælge min survey point her, sørge for, at den er omklippet og rykket den ud. Men det, altså, det er jo ikke det samme som shared coordinates. Nej, nej. Og det er ikke det ansvar, som smadrer sjovt at tage. Forestil dig. Nej, heller ikke det. Jeg vil rigtig gerne have sådan en grundlagsfil her. Du vil gerne have Thomas tager ansvaret. Ja. Så jeg har... Den fortæller så, at projektet er mega langt ude og længere end 33 km. Og det er jo den begrænsning, du tænkte på, tænker jeg. Ja, det er, hvad du kan sige. Ja. Men Revit, den får den sgu ind. Jeg skal lige sørge for at unclip den her, og så, ligesom Thomas sagde, så ligger der tegnet sådan en linje her til mig, helt ud, så jeg kan nemt finde grundlaget. Og så er den også roteret der. Så jeg kan tage den her fil, og så flytte den på plads. Den er meget langt ude. Og det, du flytter rundt på nu, er kun et CAD-grundlag. Ja. Og altså ikke IFC-filen. Og der sørger jeg bare for at lægge den 000 her. Og den ligger jo ikke helt, som jeg ønskede mig. Så jeg vil jo lige rotere den her manuelt på plads. Så når den ligger lige derop. Og der har Thomas jo tegnet den her lavkage til mig. Og jeg roteret i det her tilfælde. Er det ikke lavkagen? Nej, det er ikke lavkagen. Det er bare markering af det lokale nulpunkt. Fordi landmåleren var flink at skrive det på os. Så nu har jeg fået grundlaget på plads. Men som I kan se her, så har jeg to tags, som fortæller mig koordinaterne. Og den ene fortæller mig project base point, og den anden fortæller mig survey point, eller shared coordinate. Så har jeg sådan en fin funktion heroppe i Collar i Manage. Ind i coordinates, der kan jeg acquire coordinates fra en CAD-fil. Det vil sige, at aktivere værktøjet, så kan jeg vælge den her CAD-fil. Og lige så snart jeg vælger den, så kan jeg se, at tallet her ændrer sig. Det er fordi, at jeg har TV-kokket. Den rent faktisk har det samme koordinatsystem. Hvis jeg går tilbage her. Det vil sige, hvis jeg forstår det rigtigt, så hvis du bare har et CAD-grundlag, der definerer, hvor det lokale nulpunkt er, og hvor landskoordinat er, så kan du bruge den til at programmere din Revit, sådan så du kan arbejde med begge dele. Ja. Det skulle da svare. Hvis jeg nu åbner den her igen. Så kan vi se, efter jeg har trykket på det her Acquire Coordinates, så vil Revit, hvis man har indstillet sit view til at være Project North, så vil det bare blive ens. Og den her vil jeg sidde hernede. Og så vil koordinaterne fortælle mig minus 50 og 100, og den her vil så være 0. Og den er også roteret? Undskyld. Og den er også roteret? Ja, og så hvis jeg indstiller mit view til at være True North, så er det jo roteret jævnfør CAD-grundlaget. Mm-hmm. Og det eneste jeg skal gøre, det er at hoppe ind i et hvad det hedder, snit, og sørge for at finde mit level her og vælge den andet værktøj, der hedder Specify Coordinate Point, og der skal jeg manuelt gå ind, for din CAD-fil, den har ikke højde mm-hmm. på det her, og der kan jeg så trykke på mit level og så specificere, at det hedder 20 meter, som landmåleren havde fortalt mig og stuekoden ligger i. Så har jeg sådan set indstillet, at nu har jeg samme koordinater, som Thomas har i arkitektmodellen.
Og det har du gjort 6 minutter? Ja. Men Simon, hvad så når du skal gemme din konstruktionsmodel som IFC? Hvordan ved du så, hvilket koordinat den kommer ud med? Jamen det er så det, at der er vi så heldigere i Revit, at når vi går ind i Export IFC, så får jeg faktisk nogle muligheder til at vælge. Andet end når jeg linker den ind. Og her kan jeg selvfølgelig definere, hvor jeg skal gemme filen. Og så kan jeg have nogle presets. Og der ligger jo IFC 2x3 Coordination View 2.0. Så nu fortæller du, hvordan Revit skal generere den her IFC-fil? Præcis, og det er jo sådan lidt ligesom din translators i ArchiCAD. Ja, ja. Der er så en lille detalje, som er ret vigtig, når vi skal koordinere i rigtige koordinater, og vi ved, at der er 20 meter op til dækket. Det er, at IFC 2x3 Coordination View 2.0, den har ikke højde med. Det har Graphisoft indarbejdet i deres standardindstilling til 2.0, Coordination View 2.0. Det har man så ikke gjort her. Så det vi skal gøre, det er at vælge den her, og så gå op til en session, og så sørge for, at vi krydser, går herover i Advanced, og krydser den her af, Include IFC Site Elevation. Ellers kommer højden ikke med. Mm-hmm. Er det sådan noget, du skal gøre hver gang, du laver en IFC, eller bliver det bare indstillet en gang for alle på dit projekt? Jeg kan jo gemme det her. De indstillinger, jeg har lavet, kan jeg jo gemme som mine egne indstillinger her. På samme måde som Thomas har gjort, så du faktisk gemme en, der hedder Site Location, og en, der hedder Global Location? Ja, og det gemmes jo per projekt, som jeg husker. Og vi har også noget, der hedder Coordinate Based der i den der dialogboks. Ja, det er så også det sjove her. Det er, at den vil, når vi vælger IFC 2x3 2.0, så er den jo indstillet på, at vi skal bruge shared coordinates. Og det vil jo være helt korrekt, og det er jo den IFC-fil, du åbnede. Mm-hmm. Men vi har også mulighed for at lave den her, skifte over til at vælge Project Base Point, og så bruger vi nulpunktet, som vi gjorde tidligere. Men vi har så også fået en sjov mulighed her i, jeg tror det er kommet i 2021, det er, at jeg kan vælge Survey Point. Det er jo fuldstændig den samme funktion, som vi har i ArchiCAD. Ja. At her kunne vi definere et punkt, som hverken er nulpunkt jævnfør shared coordinates, eller nulpunkt jævnfør project base point. Så vi kunne vælge et andet punkt, som vi skulle koordinere. Mm. Så du kan definere 4 forskellige nulpunkter i den IFC-model, du laver nu? I bund og grund, ja. Ja. Og også den her internal origin. Ja. Og du har jo... Du havde jo den her op lige før, og den har jeg jo bare gjort det samme. Jeg har arkitektmodellen. Mm. Så har jeg landskabsmodellen, og så har jeg kornmodellen. Og de sidder jo alle sammen. Ligesom de skal. Ja. Og det er jo det, alle filerne fra dig, de hedder jo landskoordinat. Men så vil det jo være oplagt, hvis jeg har linket landskoordinat herinde. Mm. Så du har lavet 2 IFC-modeller af din kornmodel? Det gjorde vi jo i den første øvelse, og så den anden øvelse. Ja. Og så er det i den her, så vil jeg jo gerne få den IFC for dig med landskoordinaterne i. Men når jeg gør det, så vil Revit altid placere IFC site IFC Site Location. Ja, der er IFC Global Origin og IFC Site Location. Ja, IFC Site Location, den lander altid ned i de her grøn, blå og rød pile, som hedder Revit Internal. Ja. Det vil sige, at den ligger jo hernede. Og det er faktisk hemmeligheden bag, hvorfor man aldrig må flytte sit Project Base Point i Revit. Det er fordi, at hvis man har gjort det, og indsætter en IFC-fil, så vil IFC-filen altid ryge ind i internal region, som er der, hvor Project Base Point plejede at sidde. Er det korrekt?
Jo, sådan har det været, men de Autodesk arbejder jo på det her. Og de har gjort et eller andet i for eksempel Revit 22, som jeg ikke helt er luet endnu. Men tingene virker ikke lige på den her måde i 22, for eksempel. Så det virker som om, de er ops på det og ved at gøre noget ved det. Men hvordan, I kunne stille jer spørgsmål, hvordan kommer vi så i mål? Vi kan ikke bruge den der fil. Så er det vigtigt, at når vi samarbejder med en Revit-bruger, det er, at ArchiCAD-brugeren skal lave to exports. Ja. Og det er jo stadig den her Project Origin, jeg skal bruge til Revit. Mm-hmm. Og den lander bare helt korrekt, fordi vi har aftalt et nulpunkt. Ja, så du skal have en IFC-model, der har et nulpunkt i vores lokalt aftalte nulpunkt til det her projekt, som i det her tilfælde ligger 1x1 meter væk fra det første kryds i modulnettet. Præcis, og det skal Revit-brugeren altid. Fordi... Mm-hmm. Det gælder jo ikke kun mellem ArchiCAD og Revit. Det gælder jo faktisk også, hvis der er flere Revit-brugere, og man har aftalt, at man bruger landskoordinat til at lave IFC'er ud fra, bør man også lave en ekstra IFC med det lokale nulpunkt, sådan så man kan hive hinandens IFC'er ind i Revit. Præcis. Mm-hmm. Og har vi ikke muligheden for at lave det, at få to IFC-filer, jamen, så kan man også arbejde omkring det ved andre måder, men det er jo helt klart den nemmeste måde. Mm. Især fordi man kan sætte de her IFC-export automatisk op. Det er jo ikke noget, man skal lave hver gang. Så altså, det er meget, meget simpelt, når man først har gjort det en gang, og blive ved med at lave de her to forskellige IFC-filer. Ja, netop. Ja. Det er jo bare at lave en aftale. Sådan, det er vi til at se landskabet inden, eller er vi der, hvor vi skal være? Jeg kan også lige få i landskabet ind her, og det er jo, jeg tager jo ikke landskoordinat, jeg tager jo Project Origin. Ja. Og så lander den jo også helt korrekt. Der. Yes. Fordi landskabsarkitekten har eksporteret en IFC-model, både i forhold til landskoordinat, men også en fra det lokale nulpunkt. Præcis. Hvad er det så, der ikke virker? Ja, det er et godt spørgsmål. Det skal jeg lige forstå det en gang til, fordi vi har jo kun haft, altså med min taletid først, så har I haft omkring 45 minutter. Og i de 45 minutter, der er vist, at I kan åbne hinandens filer med perfekt geometri og alt den data, der er nødvendig. I kan linke hinandens filer ind, med, hvis man har aftalt præcis samme nulpunkt. Men I kan faktisk også linke hinandens filer ind, hvis man har forskellige nulpunkter. Ja. Kunne man så forestille sig, hvis alle projekter startede, men man lige brugte 45 minutter på det, så kunne man lukke hele den diskussion om IFC og nulpunkter til side? Ja. Ja, altså det er jo derfor, man har en IKT-aftale og en IKT-leder, der bør jo koordineres på det første BIM-møde. Ja. Og en ting er at aftale det, fordi så, det kan være meget teori, og det er også fint nok, særligt hvis man ved, hvad man gør. Men så skylder man lige hinanden at lave en hurtig test. Nu har vi gjort det med et meget, meget simpelt projekt. Det kan jo være to vægge, der står i en vinkel over for hinanden. Send dem frem og tilbage, indtil man er sikker på, at tingene de lander rigtigt. Så man lige har fået det verificeret. Hvor lang tid vil det tage? En 45 minutter, måske 2 timer, hvis det driller lidt. Men tænk på den koordinationstid, man sparer resten af projektets levetid. Selvom det skulle tage 4 timer, så er det godt givet ud. Ja. Og det er et rigtig god idé, at man sidder sammen, når man gør det her. Det er 1000 gange nemmere. Det er langt nemmere, når man kan se sit eget projekt på den anden skærm, og prøve at finde ud af, hvad der eventuelt er galt. Det er en rigtig god idé at gøre det på et tidligt tidspunkt, mens man stadigvæk kan nå at starte forfra. Og det er en rigtig god idé at gøre det på et tidspunkt, hvor at modellen ikke er for stor. Fordi hvis man lige skal bokse den frem og tilbage 10 gange, så er der altså rigtig stor forskel på, om det tager 10 sekunder, eller om det tager 10 minutter. Og importere filen. Ja. Og så kan man sige, når nu har vi jo forberedt os lidt, så vi ved jo godt, hvordan indstillingen skal stå, og det er jo fint nok. Og lige i forhold til det her, der er der faktisk ikke vanvittigt mange indstillinger, men det bliver hele tiden ganget op, fordi jeg kan eksportere med forskellige nulpunkter. Simon kan linke ind ud fra et nulpunkt, men hvad betyder det? Det betyder, at den altid vil lande i Project Base Point. Når han eksporterer den, så kan han eksportere faktisk lige nu med 4 forskellige koordinater. Jeg kan importere den ud fra 2 forskellige. Så hvis man ganger det sammen, jamen, så er der jo alligevel et par muligheder.
Så en ting, det er teorien. En anden ting er lige at få det efterprøvet i praksis med nogle meget, meget simple modeller til at starte med. Bare så man lige verificerer, at den teori, man har bibragt sin IKT-aftale, at det også stemmer overens med virkeligheden. Og sikkert så er der ikke nogen, der har misforstået noget. Det kan man jo kun gøre, hvis man sidder sammen og tester det, og lige bruger, lad os bare sige, 45 minutter på det. Men det er godt nok godt givet i forhold til, at man sidder hver fredag et halvt år efter og råber og skriger om, at tingene ikke passer sammen. Er man også godt givet ud at gøre det tidligt og ikke kvart i aflevering. Og så er der også en ting med, når man sidder sammen, så er det sværere at være that guy, der bare siger, jamen den anden software er den, der laver alle problemerne, eller han kunne bare lade være med at bruge noget andet, eller hvis vi lader være med at bruge IFC, så ville det virke. Når man sidder sammen, så er det faktisk noget nemmere at være den person, der er med til at finde løsningerne, og vi kan jo se, at alle løsningerne er der. Der er ikke nogen problemer. Og at der, altså, vi kan jo ikke sætte skjul på det, at vi sad sgu med sved på panden første gang, vi skulle gøre det. Lidt sen aften. Det er jo ikke fordi, at det bare er mega let at gøre det første gang. Det kan jo godt drille lidt, ligesom Thomas sagde. Øvelse gør mester. Og det er jo derfor, vi har lavet IFC-guiden. Og det er jo derfor, IFC-guiden fra Molio og Building Smart, den er lavet sådan, så man både ser Archicad-delen og Revit-delen og Tekla-delen, sådan så den har en eller anden form for pædagogisk virke, hvor man ligesom, norm, det der hedder det hos dig, det hedder faktisk det her over, eller har du husket at klikke den her til, som jeg kan se, man skal gøre over i dit program, så man får sådan en fælles forståelse af, hvordan verden ser ud. Præcis, og så er det også vigtigt, når vi får nye versioner, at lige teste det, inden vi upgrader til den nyeste version. Ja. Så når vi ikke lige sidder med den problematik. Ja. Jeg skal lige høre derude foran skærmen, om der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller om den bare er gået lige ind, og jeg bare glæder jer til at få IFC-filer, der er roteret ud af nord og med nulpunkter langt væk fra projektet. Og der er helt stille. Har vi spildt halvanden time af jeres tid, fordi at det plejer altid bare at virke det her? Altså, hvad skulle gå galt? Det er jo bare IFC. Eller er der nogen, der er blevet klogere? Måske nogen, der har fået mod på at prøve det her en dag. Nej, der er ikke så meget. Jeg tror, vi har ramt den lige på. Ja. Hvad nu, hvis man sidder derude, og man har fået en fil, og der er sådan nogle store gule kasser i alle vinduerne, i stedet for bare at være vinduer. Og det ser ud som om, at modellen den er drejet, og måske ikke engang ligger lige oven i hinanden. Er der nogen, man kan ringe til, eller hvad hvis man har brug for en ven? Jamen, så kan man godt ringe til mig. Ja. Ja. Og, eller Thomas. Ja, man kan også godt ringe til mig. Altså, man kan jo vælge, i hvert fald fra Archicad-tiden, ikke at eksportere de her gule kasser. På Revit-tiden kan man også vælge at slukke for dem. Så det... Der er flere muligheder. Det skal også lige siges, at der er jo også forskel på, i hvert fald ved nogle platforme, der er forskel på, hvordan modellerne opfører sig, om de bliver linket ind, eller om de bliver åbnet. Det vi har gjort her, det er, at vi linker hinandens modeller ind, fordi det er også en anden måde at sikre os på, at vi ikke kommer til at rykke på modpartens model. Altså tænk nu, hvis jeg kommer til at rykke lidt på konstruktionssøjlerne, uden at lægge mærke til det, og så synes jeg godt kunne placere et vindue lige der, hvor der ikke var nogen søjle. Så jeg vil selvfølgelig anbefale, og i øvrigt selv selvfølgelig linke min samarbejdspartners modeller ind, så sikrer jeg mig, at jeg kommer til at pille ved dem. Og det er jo præcis den samme metodik som med X-Ref, og nu gør vi det bare med 3D-modeller i stedet for flade 2D-DVG'er. Men man skal være opmærksom på, at det kan godt arte sig forskelligt, hvad enten man åbner eller linker. Men hvorfor skulle man gøre andet end at linke? Ja. Jeg troede lige, vi var heldige at få et spørgsmål, men det var faktisk bare en kommentar, at der er en af... jeg er derude, der bare ville sige, at jamen, det plejer da at virke. Fantastisk. Og jeg synes, at min oplevelse er, at over de sidste par år, der er holdningen i branchen skiftet fra, at IFC var noget, der bare var bøvlet, til at det egentlig fungerer relativt nemt. Det kan godt være, det driller lidt i starten på et nyt projekt, men altså, hvis man er to parter, altså, det har jo været noget, vi har skændtes om også dengang, da alle sad i AutoCAD. Samme software, kun 2D, så var der heller ikke noget projekt, hvor nulpunkterne lå oven i hinanden fra starten af. Ja.
Det det. Og man har også diskuteret om, dengang kunne man finde på at diskutere, om man skulle arbejde i meter eller millimeter. Men man har jo altid diskuteret, om det skulle være landskoordinat, eller om det skulle være et lokalt nulpunkt, om det skulle være roteret i forhold til nord, eller om det skulle være nordvendt. Og det kan man jo godt vælge at blive ved med at diskutere, hvis man har lyst til det. Ja. Må jeg lige komme en ekstra kommentar, Thomas? Ja, og så har jeg altså også set, at der er et hånd. Du måske ejer en hånd i vejret. Ja, det var mig. Jeg vil ikke afbryde dig. Jeg vil bare lige dele min skærm for at gøre opmærksom på, at hele grundlaget for vores koordinering her, det er den her fil fra landmåler, som har været så flink at markere meget tydeligt, hvad der er nulpunktet i hans DVG, altså landskoordinat, og en lang streg ned til der, hvor vores site er, som ligger hernede og roteret. Og det er også den, vi så før ved Simon, hvorfra han fik shared coordinates. Men det er jo en grundlagsfil, som vi har fået af landmåleren, og den fortæller jo meget tydeligt, her er der et lokalt nulpunkt. Det kan være, man selv aftalte det, eller fandt ud af sammen på det første møde, hvor man vil have det henne i forhold til bygningen. Og her for enden af linjen, som også er der, bare for at vise, at det her det er et meget meget, det er meget, meget stor model, så for at let at kunne finde tingene, jamen heroppe, der ligger altså landmålerens nulpunkt lige med landskoordinat. Når vi har den information i den her flade 2D-DVG, så er der jo ikke nogen tvivl om, i hvert fald hvis vi har sat det lokale nulpunkt ind, hvad der er hvad, og hvor de ligger hen i forhold til hinanden. Man kan måle efter selv, man kan hive den her DVG ind som grundlagstegning, man kan bruge den til at støtte sig opad. Det er ligesom der, vi startede for at kunne koordinere det her ordentligt, så der ikke er nogen som helst tvivl om, hvilken vej er nord, og hvor skal vi hen. Og den fil kan sagtens laves i Revit eller ArchiCAD. Den skal bare eksporteres fra de to software til en AutoCAD med shared koordinat, eller med landskoordinater, undskyld. Ja, landmåleren her har bare været så flink at markere begge punkterne meget, meget tydeligt, og den der forbindende streg imellem, så der ikke er nogen tvivl overhovedet om, hvor vi skal hen. De er også meget søde, landmålerne. Ja. Hvis man bare kommer rigtigt ind på. Og det er jo faktisk meget sjovt, at alle parterne i byggebranchen er jo meget søde, men det er jo som om, der altid når at komme konflikter ind, og hvis man kan få rodet ud i nogle af de ting, som er konfliktskabende, som for eksempel, hvordan man flytter data mellem forskellige fagdiscipliner og forskellige softwareplatforme og forskellige nulpunkter, så står man jo i langt højere grad til at få et projekt, hvor alle de arbejder sammen. Jeg tror, vi er parat til at runde en lille smule af. Det var vildt, hvad vi nåede på en anden time. Ja, teknikken fungerede mere eller mindre. Jeg tog over den ude fra bag skærmene, så det er jo rigtig dejligt. Og også fedt, at I er kommet så godt rundt om det, og så der ikke behøves at stille nogen særlige spørgsmål. Så det har været rigtig, rigtig rart, og jeg håber, at alle derude har fået noget ud af det. Præcis. Og så kan I slappe af, Thomas Nyman og Simon Olofsson, fordi hvis der er noget, der er stresspåvirkende, så er det jo at skulle lave sådan en live-test på tværs af to forskellige programmer online, med masser af forskellige modeller og use cases og hvad der ellers er. Så godt skuldret. Tak. Tak. Og tusind tak til alle dem, der har lyttet med på sidelinjen. Tag fat i os. Både Thomas og Simon sidder altid ved en telefon. Så man ringer bare, hvis der er noget. Og det samme gælder for Molio og Building Smart. Building Smart vil jo meget gerne hjælpe med, hvis der er nogle generelle problemer med det her IFC-pjat. Så tag fat i os hos Building Smart også. Og hvem er en standard? Vi har ikke telefon med. Vi har en telefon. Vi lavede i starten af slideshowet, der kan I ringe direkte til mig, eller skrive til mig, hvis der I har lyst til ligesom at være med til at påvirke den her standard, eller andre BIM-standarder fremover. Så kan I få lov til, ja, som jeg sagde, at deltage i vores udvalgsmøder, og hvis det er noget, der virkelig fanger jer, så kan I jo melde jer ind, og så ligesom få lov til også at arbejde både på europæisk og international plan. Og udover at få lov til at sidde med ved bordet og påvirke udviklingen, så lærer man altså også rigtig, rigtig meget af at være en del af det. Jeg tror, vi har på falderæbet. Gunnar? Ja, jeg vil bare sige, at Molios telefon er også åben, så hvis I i forbindelse med vores import- og eksportguides finder problemer eller ting, I synes, der mangler eller andet, så skal I bare melde ind til Allan Schødt, for eksempel hos os, eller til mig, så skal vi nok sørge for at få givet den information videre og få gjort noget ved det.
Det var fantastisk. Tak for godt webinar. Selv tak. Der går helt chatroulette i den. Alle er friske på at mødes. Så tusind tak for i dag. Rigtig god weekend, når I kommer dertil. Og tak til Dansk Standard for at hoste. Selvfølgelig. Det vil være en anden gang. Hej. Hej.